Nu skal vi til noget helt andet her på TV3. Vi går i køkkenet i Ramsay's Kitchen Nightmares om lidt. Men allerede kl. 21 er der flere hurtige biler. Vin Diesel og Paul Walker genoptager forbindelsen i Fast and Furious 4. Programmet præsenteres af TV3Sport.dk. Nu skal Thomas Kasper, Jakob Milke og David Johansen kæmpe imod hinanden i Masterchef Dommernes Duel. Premiere mandag den 25. august på TV3 og via3.dk. Masterchef præsenteres af Lurpak. Er han unge? Slip køderne løs. Premiere den 25. august på TV3 og Viaplay. Vil du svigte din nærmeste for selv at overleve på en øde ø? Du forlader ekspeditionen i stedet for ham. Tænk dig godt om. Det er miskeder jeg lige nu, det er jo Søgen Anders. Robinson Ekspedition. Premiere mandag den 25. august kl. 20 på TV3 og Viaplay.dk. Er du lidt af en mesterkok, så har du nu mulighed for at være med i Masterchef. Læs mere ind på TV3.dk. Og nu går vi også i køkkenet i Ramsay's Kitchen Nightmares. Hvis du stadigvæk mangler lidt, så...